Hej kære studenter. Jeg har lige prøvet at lave en lille video omkring det her database til jer. Ikke så meget på, hvordan man laver databasen. Det synes jeg kan fornemme, I har styr på. Men selve brevfletningsdelen. Her kan I kort se min database. Her har jeg kundelisten. Det er min hovedtabel. Til den har jeg så lavet en status-tabel, der består af felterne aktiv, gang og potentiel. Så har jeg lavet postnummer. Kan vi også lige åbne. Som består af det, vi kender, postnummer og by, og så postnummerne og byerne, som alle sammen leverer data over til kundelisten. Jeg har bare oprettet 4 kunder. Nogle er i gang, nogle er aktive, nogle er potentielle. Jeg lukker lige nogle af alle mine databaser ned her. Men det, som er interessant for jer nu, det er, hvordan får vi nu de potentielle kunder, kun dem vist, for det er dem, vi skal have brevflettet. For at gøre det, skal I lave det, der hedder en forespørgsel. Jeg har lavet den lidt på forkant, men vi kan lige kigge på den. Opret guiden forespørgsel. Når I laver det, så får I, nu har jeg jo sorteret på min, men så får I noget i den her stil frem, hvor jeg laver en forespørgsel for at få vist alle mine ting. Altså jeg vil godt have kundenummer over, navn, adresse, postnummer. Alt det her tager jeg fra kundelistetabellen. Så henter jeg by over i postnummertabellen, og så henter jeg status i kundelisten. Det, som er interessant for jer, det er status. Der skal vi kun have fat i de potentielle. Så hernede i kriterier, der skriver jeg potentiel, så den sorterer på det. Når jeg så trykker vis, så får jeg kun vist mine 2 potentielle kunder. Det nemmeste for jer, det er så at bruge den her til jeres brevfletning. Jeg kan se, at vi har den liggende herovre. Hvis I står her og højreklikker på den og siger eksporter, så kan vi nede i bunden vælge brevfletning med Word. Så hvis I trykker på den, så kommer guiden her frem. Her kan I enten kæde den sammen med et dokument, I allerede har liggende, eksempelvis jeres brevpapir, eller I kan oprette et nyt dokument. Jeg kæder den sammen med et dokument, jeg allerede har. Trykker jeg OK. Mit dokument ligger i en eller anden mappe. Der var det. Brevfletning. Og jeg trykker åben. Så begynder Word at blinke hernede, og jeg trykker den frem. Det her er så mit brevpapir. Her er mit brevhoved. Her er så jeres fantastiske salgsbrev. Og her er med venlig hilsen Lasse Jensen, salgshøvding hos bla bla. Så skal vi have lavet selve brevfletningen, og den er jo i gang herovre. Vi skal bruge en eksisterende liste, for vi bruger jo den, vi lige har hentet fra forespørgselen over i Access. Så trykker jeg videre til skriv brevet. Jamen, jeg leger lidt, jeg har skrevet mit brev her. Men nu er det, jeg skal til at bruge de her elementer. Jeg skal bruge adresseblok. Og her er det i hvert fald går galt. For der kan jeg godt se, at her står mit firmanavn ikke. Grunden til det er egentlig uhyre simpel, men hvis I prøver at trykke match felter, så vi kunne se her, at Word leder efter noget, der hedder fornavn. Jeg har jo ikke noget i min tabel i Access, der hedder fornavn. Så hvis jeg trykker på pilen, så kan jeg vælge, jamen her skal den tage navnet. Adresse har jeg, by har jeg, postnummer har jeg. Så resten er OK. Så trykker jeg bare OK her. Og nu kan jeg godt se, nu kom det frem her. Navnet, gadenavnet, by og postnummer. Og jeg trykker OK. Så kommer koden ind her, adresseblok, og så ved jeg, så kommer firmas adresse til at stå her. Så kan jeg vælge at sætte en hilsen ind, kære, eller hej, eller hvad man nu vil. Jeg vælger bare kære. Vil man have noget, altså sådan et tegn bag sig, eller ikke noget, jeg tager tegnet og trykker OK. Så kommer der en kode til ind. Og så kommer jeres brev. Så er den egentlig færdig nu. Så kan jeg trykke næste, gennemse brevene, og I kan også se, nu har den hentet oplysningerne, og trykker jeg videre her, så kan jeg se nummer 2.
PC United. Og jeg har kun de her 2 i det her tilfælde. Så siger jeg afslut og udfør brevfletningen. Og jeg sidder og siger redigere de enkelte dokumenter. Jeg kan også udskrive dem. Og jeg siger alle, OK. Og så siger jeg, som printer tager jeg min printer, der laver PDF-dokumenter. OK. Og skrivebord er fint. Det betyder sikkert, at jeg kan ikke finde dem herude i mit diskrete kaos her. Men her burde et eller andet sted ligge noget, der hedder brevfletning. Men ja, gode råd er dyre, hvor de er henne lige nu. Men det er egentlig måden, det fungerer på. Jeg håber, at det kunne hjælpe jer videre med det. Vi kan prøve igen her. Og så sige redigere. Udskriv alle. Og kan jeg ikke vælge, hvor den skal gemme det her henne? OK. Så siger vi, at den skal gemme det på biblioteker, dokumenter, brevfletning. Gem. Så kan det være, at vi har mere held med at finde den. Dokumenter. Og brevfletning ligger her. Så ligger begge mine breve her. Klar til at blive skrevet ud. Ja, der er lidt med Word, jeg ikke lige har opdaget, den er skubbet. Men ellers er de egentlig klar til at skrive ud. Husk at være opmærksom på det, at den ikke får skubbet jeres tekster hernede. Nu bliver min jo for lang. Så er den fin igen. Og klar til at blive printet. Jeg håber, det kunne hjælpe jer. Ellers må I endelig sige til,